Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Lilio. Jeg har fat i en rigtig flot model, lavet i mørkeblå, med masser af flotte blomster på. Der er ikke to af taskerne, der er helt ens i mønstret, da blomsterprintet kommer på forskellige måder, men farvenuancen vil være den samme. Tasken her har en ret dyb bund, og det vil sige, at den også godt kan stå selv, men også rummer en masse. Der er to lange hanke her, så man nemt kan stå med den i hånden, eller man kan lægge hængt den over skulderen, så man har godt styr på sin taske. For at komme ind i tasken, åbnes den her med spænden, man lige drejer rundt. Så den åbner op og kigger, kan vi se, at der er altså rigtig god inddeling i den her taske. Et kæmpe rum på den ene side, og et kæmpe rum på den anden side. Ind i midten åbnes den med lynlås, og der er dobbelt lyn, så man kan vælge at lyne ned til begge sider. Og herinde kan vi også se, at der er et stort rummeligt rum. På den ene side lynlåslomme, kreditkortrum. På den anden side to små lommer. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.